Jeg vil analysere lidt på en reklame lavet af Ben Jerry's. Reklamen er lavet den 6. oktober i 2015. Men først vil jeg kigge på Ronald Barthes. Han har lavet en teori om, at man kan dele et billede op i 3 niveauer. Det denotative niveau, det konnotative niveau og medlidelsesniveauet. Det her vil jeg bruge til at analysere reklame for Ben Jerry's. Jeg vil starte på det denotative niveau. På det denotative niveau ser man nogle grønne bakker med en blå himmel ovenover med hvide skyer på. På bakken er der en ko, som sidder på en stol med en ske og en fjernbetjening i hænderne. Til venstre for ham kan man se en bøtte med is i. Til højre for koen er der en rund, bleg hvid cirkel med teksten This Tonight Dough starring Jimmy Fallon. Lige under det er der et mærke, hvor der står Fairtrade på. Under det er der en hvid tekst, hvor der står Supporting Serious Fun, Children's Network by Paul Newman. Så vil jeg bevæge mig ned på det konnotative niveau. På det konnotative niveau, der er simpelthen en ko, som er klar til at spise nogle gange is og se The Tonight Show. Til venstre for koen simpelthen en skål med Ben Jerry's is i. På skålen er der et billede af Jimmy Fallon, der holder isen op. I højre hjørne er der et Fairtrade-mærke, hvor der nedenunder står, at de støtter Serious Fun, Children's Network. På meddelelsesniveauet kan man se, at der er et samspil mellem The Tonight Show og Ben Jerry's. De spiller lidt på Ben Jerry's kendemærke med at putte dej i deres is og The Tonight Show, hvad de så kalder isen The Tonight Dough. Udover det så bruger de hinandens image til at styrke deres eget ved hjælp af det her med, at Jimmy Fallon har det show, der hedder The Tonight Show, som er kendt for at være sjovt, og mange kender det. Og så er der også Ben Jerry's is, som er kendt for at være en rigtig god is. Så de styrker hinandens image og får popularitet ved hinanden.